Rasmus Tentholt talte i dag med en sergeant, der ligesom resten af de danske soldater nu har forladt Irak og opholder sig i nabolandet Kuwait. Prøv at fortælle mig til at begynde med, I sidder inde i den her bunker. Beskriv, hvad der sker. Jamen, vi sidder og hygger os lidt dernede, og vi har prøvet de små raketter, katusjer og hvad der ellers er stande i ovnen og sådan noget, og sidder egentlig og småpjatter lidt og har det hyggeligt og venter på, at de nu skal få det overstået, så vi kan komme ned og få vores hverdag til at fungere igen. Og tiden går jo bare, og vi prøver på at gøre det så komfortabelt som muligt, og sidder bare og hygger os egentlig og venter. Vi sidder i under jorden. Altså bunkeren er gravet ned under jorden, og så er der konstrueret en konstruktion ovenpå, som, hvad kan man sige, er med til at forstærke taget i den, i forhold til det indkomming, som de er bygget til. Så I sidder og har gjort det komfortabelt for jer selv, og hvad er det så, der pludselig sker? Jamen, så pludselig så kommer det, jeg kalder det første lag, altså 9 raketter af knap et tons sprængstof ad gangen, vælter ned over os, og ja, det kan ikke beskrives. Det kan simpelthen ikke beskrives. Du har været i det danske forsvar i mange år, været udsendt rigtig, rigtig mange gange. Hvor mange gange har du oplevet noget lignende? Aldrig. Og jeg håber heller aldrig nogensinde, jeg kommer til det igen. Aldrig. Hvorfor? Det kan bare ikke beskrives. Altså, det var forfærdeligt. Det var det, der var forfærdeligt ved. Jamen, uvidenheden om, hvor lander den næst, og hvor mange kommer der. Og det havde vi jo ingen idé om, da vi sad dernede. Vi kunne bare sidde og tage imod. Og ikke gøre noget. Alt det, vi er trænet til at kunne som soldater, som vi egentlig gerne vil, det kunne vi ikke bruge til noget der. Vi kunne bare sætte os ned og vente. Hvis du skal beskrive, hvad det var, der var forfærdeligt, var det så fordi, at eksplosionen var kraftigere end det, du har oplevet før, eller hvad? Jamen altså, det er jo ikke en hemmelighed, soldater er lidt nogle drengerøve på nogle områder, og ja, en stor eksplosion, det er da flot, og det er da fantastisk, og man siger, wow, hvor var det vildt, ikke? Men det skete bare ikke dernede, altså. Vi var overrasket over, hvor voldsomt det var. Det kan ikke beskrives. Og det skal heller ikke opleves. Nej. Hvad skete der inde i bunkeren, da I hørte de her eksplosioner og gav ud fra mærket, jorden ryste under? Jamen altså, folk har jo forskellige reaktionsmønstre. Nogle sidder og fortæller jokes og prøver ligesom at forsvare sig selv med at få en anden stemning ind. Og nogle lukker sig ind i sig selv, og nogle kniber en tårer. Og ja, folk er forskellige, og reaktionerne er forskellige. Vi prøver bare på at hjælpe hinanden i det, vi er i. Hvad skete der rent fysisk med den bunker, I sad i? Jamen altså, den rystede jo voldsomt. Altså, det er lidt ligesom at sidde inde i en klippehule i et jordskælv, kunne jeg forestille mig. Altså, det hele det rystede. Og støv og væltede ind til os i trykbølgerne, så vi måtte sidde med tørklæder på, og for overhovedet kunne trække vejret derinde. Hvor lang tid sidder I der under det her angreb? Vi sidder der i rigtig mange timer. Jeg har faktisk ikke nogen idé om, hvor mange timer vi har sat der, men det er lang tid. Efter I har siddet dernede og oplevet de her ting, konstaterer, at alle er i god behold. Hvad er det så, I oplever, da I kommer ud af bunkeren? Hvad ser I? Jamen altså, de første nedslag kom og var så voldsomme, som vi aldrig har oplevet det før. Så vi var jo sikre på, at det vi kom ud til, det var en gold ørken. Altså, alle de bygninger, vi havde, og alt var væk. Det var den forestilling, vi havde. Da vi så kommer op og opdager, at vores område stadigvæk er intakt og står der. Selvfølgelig er der nogle ting, der taget lidt skade og blæst lidt om kul af trykbølger og sådan noget, så er vi egentlig overrasket over, at det ikke var lige oven i hovedet på os, som vi næsten havde forestillet os, det var. Hvis I så, eller efterfølgende går I så rundt, ved jeg, i lejren og inspicerer området, og hvad er det så især, fordi det er jo ikke hele lejren, der er intakt? Nej, altså vi kan jo se op omkring flightline og nogle steder omkring os, hvor de har ramt, som man kan se på billeder, der er lagt på nettet også, at det er voldsomt. Der ligger halve helikopter, og der ligger tagplader, der er vreden rundt om lygtepæle, og der er huller i jorden så stor, så du kan parkere en varebil dernede i den. Og det er jord, vel at mærke, der er lige så hård som klippe, ikke? Så det er voldsomt. Og når I går rundt og inspicerer det her, hvor langt vurderer du så, at de her missiler slog ned fra der, hvor I faktisk sad? Jamen, jeg tænker, at den, der umiddelbart har været tættest på, hvor jeg sad, vil jeg tro, har været omkring 300 meter væk i fuglflugtslinjen. Hvad får det der til at tænke? Jamen, det får mig til at tænke, at jeg har været heldig. Jeg føler, at jeg har været med i en slagskib, og jeg var på patruljebåden, hvor de heldigvis ikke ramte. Altså den lille båd? Den lille båd, ja. Hvordan føles det som soldat, som jo også er uddannet til at handle, når at man bliver angrebet, og så sidde derinde og ikke kunne gøre noget som helst? Jamen, det er jo en forfærdelig magtesløshed, fordi vi har jo nogle værktøjer, som vi kan reagere på, men lige nok til det her, der har vi som danskere ikke noget forsvar, det er der ikke ret mange, der har. Så der er det bare at sætte sig ned og tage imod og vente på, det er overstået, og skal der så komme noget andet i en anden bølge, så er det noget af det, som vi er vant til at håndtere, og det er egentlig der, man glæder sig til, at vi når til, hvis man kommer igennem det.
Nu er der gået nogle dage. Fortæl mig lidt omkring stemningen hos jer danske soldater, fordi jeg kan høre på dig, det har været en voldsom oplevelse. Jamen altså, stemningen er stadigvæk trykket, men også lettet. Folk er i godt humør, og man er træt. Altså, vi har ikke sovet ordentligt, kvæg en masse ting, og kosten har ikke lige været super, og man har ikke lige, du ved, man har ikke fundet en rytme endnu, og det er vi så småt på vej ind i. Vi sidder og spiller lidt kort og snakker med dem derhjemme og hygger os bare. Jeg ved også, at der er to psykologer på vej ned til de danske soldater. Hvor meget er der brug for det? Det er der rigtig meget brug for. Det har vi alle sammen brug for. Det er der slet ingen tvivl om. De er savnet, hvis man skal sige det pænt. Så. Men du har været i forsvaret i så mange år, været udsendt så mange gange. Hvad er det, der gør, at du også føler, du har brug for det efter den her oplevelse? Jamen, det er afmagten i, at der var der faktisk en situation, som, hvad skal man sige, vi har ikke trænet til den. Vi kan ikke blive trænet til den nok eller rigtigt, fordi det kan ikke lade sig gøre.